Hej Arne, jeg vil i dag vise, hvordan man kan skrive formler og regnestykker i Google Docs. Jeg har åbnet et skriveprogram i Google Docs og har her skrevet min formel omkring sinus. Og jeg har skrevet den hernede, sådan som vi kender det fra Word. Den hernede, den findes ligesom i Word, hvis man går lidt ind og så finder indsæt. Og så hernede er der noget, der hedder formel. Og så får man lidt muligheder her. Til for eksempel her er der specialtegn, gangetegnet er her for eksempel, og herover er det mulighed for at sætte brøkstreger ind og sådan nogle ting. Man har altså nogle hjælpemidler her til at skrive matematik, operator og den slags. Men nøjagtigt ligesom man kender det fra Word, så findes der også et tilføjelsesprogram, der gør det endnu nemmere. Der kan du gøre heroppe i tilføjelser, og jeg har ikke nogen tilføjelser lige nu, så jeg kan hente en tilføjelse. Og det er desværre på engelsk, den jeg kender til. Så jeg skriver MATH for math, og der er der en, det hedder GMath. Den er gratis, den installerer jeg. GMath har den fantastiske egenskab, at der kan man se koden bag de her forskellige ting. Jeg installerer her, så jeg accepterer, man vil bede om at skrive en kode måske igen. Og jeg accepterer det hele. Og nu heroppe under tilføjelsen, når den har arbejdet, der er GMath heroppe. Så tilføjelser, GMath, sådan her. Jeg kan lave grafer med GMath, og jeg kan lave tegn, ligesom før. Så kommer der et arbejdsvindue herover, og så skriver den simpelthen formlen herop. Jeg vil for eksempel skrive min formel fra før, hvor jeg laver lidt om på den. Den her. Jeg skal slette. Der. Jeg har altså, at a divideret med sinus til stor a er lig med c. Så kan jeg se hernede, der har jeg mit udsagn, og så kan jeg indsætte det. Lad os få den komme hernede. Indsæt. Og så kommer der det som tekst hernede. På den her måde kan man få det til at se rigtig, rigtig flot ud. De måder, man vælger at så skrive ligninger ind. I lader sikkert også mærke til heroppe i tilføjelsen, at der er graferne. Så I kan altså indsætte en graf i jeres funktion, eller i jeres ark herover. Men på den her måde kan vi altså lave matematik i Google Docs, og fordelen herinde er jo så, at man kan deles om at lave de her opgaver. Jeg synes, det er en rigtig god mulighed, og de her tilføjelser, prøv at lege lidt med dem, der findes rigtig mange andre gode tilføjelser, der også kan bruges til matematik, f.eks. hvis du bruger regnearkdelen herinde. Jeg håber, det var en hjælp, og tak for det.